Hej, så YouTube. I dag vil vi spille lidt. I dag vil vi spille lidt Counter-Strike. Så nu tjekker vi lidt hold han er på. Yep. PB mod. Ja, Nedim han er counter, så det er jeg også godt lidt. Tager vi bare et random. Det er en bosnisk server, vi spiller på, fordi vi er selv bosnier. Hvornår dør de? Det ved jeg ikke. Ups, skal vi ikke tage tid? Kom nu. Hold op. Okay, vi er spullet længere frem i videoen, indtil vi finder ud af, hvornår de er færdige med det her. Hvis ikke vi har set på dem. Nå. Ja, det er færdigt. Færdige. Okay, jeg er lidt en noob, så jeg har spillet Counter i så lang tid. Du skal se mig dominate. Ja, han er vild. Jeg er en ninja. Ups. Jeg faldt ned. Åh oh, nej. Hvad? Døde du? Ja, han fik en... Han er nemlig sit vigtigste af Suleman. Han dør. Det er campmeter på 29. Nej, han er ved. Er der campmeter på det her? Ja. Så må jeg ikke campe. Nu skal du se, hvordan jeg nakker den med en knife. Hvor fanden er den nu? Oh. It's time to choose. Det er så speedball. Ja, ja. Så bare den vej. Hvad? Du tog mit kill. Fuck, jeg er skæv. Jeg kan slet ikke ramme ham. Han er på kornet hele tiden. Croatia. Spray. Åh oh, nej! Åh, oh, hvor ringe. Hvad, oh, man? No. Jeg kan ikke lide den her bane, den er dårlig. Det var sødt for dig. Nej, har ikke igen. Ja. Hold op. Jeg sigtede ikke efter, at jeg skød i den blå luft. Okay. Så prøv i gang. What? Så var det hvorfor er det, de bruger deres granater på sådan noget lort? Senere vil vi gerne vise jer noget VH gameplay. Det var næste. Og den står jeg for. Hvad er det, Warhack gameplay? Ja. Kom nu, ikke tage hægte. Det er næste bane. Nej, ikke nu senere, sagde jeg. Men sagde jeg, hvor du tager altid hægte. Jeg sagde, jeg vil vise noget VH gameplay, og så kan de downloade det, hvis du får lyst. Okay, hvilken hold er vi? Hvordan sker der hjemme? Hvad hold er vi? Det ved jeg ikke. Jeg trykker bare 5. Jeg er terrorist. Terrorist bliver det. Hvad, man? Ham der Dominik, han vidste, hvor der var han. Dominik? Nå, der så ham ikke. Jeg så ham ikke. Jeg tror, han var med mig. Oh my god. Han siger, du er godt.
Sanders, come on, do it down there. Yeah. Lol. Ej, det var også ret nu, vi er med det der. Var det der, der nakkede mig? Skrid med dig. Og hvad, hvad, counter-terror? Hvad fanden? Smør blev det. Jamen, så kan du bare være der, og så skal jeg nok nakke dig. Fordi jeg fører på mit hold. Nu kunne jeg ikke se, at han skrev det. Hvad? Hvorfor spawnede jeg død? Jeg ved ikke. Nu. Ej, jeg ved det ikke. Gud og dam nakkede mig. Åh, jeg kan kigge på dig. Kigge bare på den. Han synes, det var god. Jeg er bange. Væha! Åh, nu lyser jeg. Hvad sagde du? Noget man ikke siger. Sagde du fuck? Hey! Hvorfor? Vi bander ikke, okay? Jamen, det var dig, der bandede. Du ved, jeg men du sagde det også lige. No. Jamen, det var på grund af, at jeg ville vide, hvad du sagde. Lige meget. Folk som de Yorkscars bander også. Ja, men det er fordi, de betaler for at bande. Okay, så... Åh, jeg fik en anden. Seriøst, men ramte jeg ikke ham der? Åh, jeg følte min mor, det var hvad, mand? Jeg nakkede en i går, og så døde jeg selv, og der står, jeg har 0 deaths. Åh, kæft, jeg spiller alt over lige nu. Ja, vi er 4 mod, ja. Jeg tror, der er 18, han er spectator. Hvad, man? Hvordan kan han se mig, man? Hvad med en kamera, du vil? Jeg ville normalt aldrig bevæge mig så meget her, hvis ikke der var kæmpe med det. Åh, jeg også skyde ham. Hvad skete der lige der? Hvad? Men skyld, oh, fuck, jeg er skæv med. Ups, igen. Ej, styr med det der med banden. Oh. Oh. Hej. Hvad? Okay, jeg spiller ikke ring. Ej, jeg sagde jo ham, der... Han er nede i mandag og går. 6 spidskole, sko, okay. I forhold til din hold, en hacker. Hacker vi? Han er creation, han ved altid, hvor jeg er henne. Ups, jeg er nok ked af dig. Jeg så ikke engang, du kom. Bare rull, du bliver på der af Isis Vazlinovic. Isis Vazlinovic.
Jeg var den eneste liv, ja. Nu skuffer jeg helt sikkert min hold, hvad bliver nok med ham der. Nu dør du mig. Åh, jeg nokede ham. Wow. Shit, man. Okay, jeg ramte ingen. Jeg var så vildt ramt. Åh, jeg fik en. Sygt nok, man. Åh, jeg ramte en. Jeg ramte dig. Jeg gav mening. 9 kills. Nej, dårligt. Åh, 5 mod 4, det. Det. Kan jeg lide. Skib lige hold. Skib hold. Ja. Mig? Hvorfor? Bare fordi jeg fører på serveren, hva? Oh my god, oh, det er en boy. Der fik jeg dig. Nej! Okay, I kan lige se, hvor score for det er ved at være tid. Så vi ses næste gang, hvor vi forhåbentlig spiller med Minecraft, eller måske noget World of Warcraft, ja. En masse. Vi ses.